fucking spade, mand. Ej, der er clear. Husk altid lige at clear vejen, hver gang du går ud. Det er lige meget. Og altid er en eller anden, der holder øje med vejen, mens man render over. Det er lige øje på tag og alt muligt. Fuck, venner. Nej, der. Det er fri her. Jeg vil faktisk godt lige at sætte det Vi rykker videre, vi rykker videre. Så skal jeg nok. Hvordan er du ikke stå derovre? Next, man. Det er over. Back. Er I bag mig, eller hvad? Jeg kommer fra din venstre side. Ja. Jeg går igennem hakket herovre. Okay, jeg fik en på taget. Så Det var sejt. Rennepip inde i huset. Kan du ud af huset, for fanden? Vi skal igennem. Hvordan fanden i helvede kommer man ud herfra? Er du stok inde i et hus? Nej. Jeg er ikke stok. Jeg kunne bare ikke finde ud af at komme ind. Komme ud af huset. Hallo, er jeg den eneste, der har mit våben på semi? Den er for fuld. Ja, jeg har også på semi. Jeg har Ja, også det er på også. semi. Man rammer fucking meget bedre. Rolig nu. Det er den anden side der. Masser af tid, vi skal bare lige passe på. Byt er brød mig Jet over os. Ja. Jeg har Klar, set nogen det er klokken klart. 10. Jeg kan heller ikke se nogen kl. 10. Hvem var der? Jeg er på taget, eller hvad er han? Nå, han er far, så det er lige meget. Ja, Kom det ind. er lige meget. I hvert fald efter mig. Gå bag dig, Anders. Clear. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen endnu. Har I silence med våben? Jeg har tegnet. Ja, jeg har. Okay, det var bare... Hvem er det? Jeg kan lige så godt tænke mig det samme, jeg er ikke silence. Bluefin, du Hvorfor kan I gå hen? Vi står lige herovre på den anden side af vejen. Nå, hvorfor kan I gå derhen? Det er nu de firkanter der, fordi vi går, jeg skal gå også. Wow, altså lige ved at skyde dig, fordi jeg har det der... TVS-scope, eller... Nej, ikke TVS, ikke? Vent. Der er clear. Vent, jeg har det ikke. Se. Der er en ved mig. Hvor er I andre han? I er der. Ja, Jeg er bag dig. ja. Lige fra Hej. foran jer. Ja. Clear forud. Så. Okay, skal vi have en op i tower til at splitte? Ah, vi kan godt komme lidt tættere på. Okay. Hvad ser du med tower? Er det Ja, der, vi en, skal der lige kigge, kan eller hvad? Se, inde ved den gule bil, der er der sgu Jeg ser en. Hvor? Han er nede. Der er inden højst sandsynligt, Og nu skal jeg smide nogle granater der i dag. Ja, bil. De kommer. Jeg smider Nå, nogle nå, granater nå. der i dag. Okay, jeg har bare fået dem alle sammen, eller hvad? Er du bedst? Det er mig, der skyder granater nu. Er du Jeg på fik dem alle også sammen, ja? Okay, bilen er nede. Shit. Jeg tror måske, de opdagede os. Nej, det er mig, der skyder granater, når jeg siger Du det. skal ikke skyde granater, så er vi fucking opdaget med det samme, og så er det der, de stormer efter os. Jeg har ikke silencer på, så det vi opdager det snart, jeg Jeg skyder kan den huske første. sidste gang, vi brugte granater. Jeg kan huske, det så kom der sådan 200 mennesker. Det havde ikke noget med granaterne at gøre. Det havde noget med, at vi lige havde rendt ind i et compound og havde nakket 20 mennesker. Det er godt, det er godt. Civile. Jeg tænker godt, I kan gå fremad, fordi der er ingenting. De går stille og roligt fremad, de ved, de ved vi er. Jeg ser, jeg er nede. Han ligger op, Shit. han ligger op på en af husene op. Ja, jeg hjælper dig. Til højre eller sådan noget. Jeg prøver at komme over og hjælpe dig. Hvis jeg prøver at lade være med at rende så meget fra... Next, jeg dækker dig. Tak. Fuck, jeg er nede. Fuck. De ligger... Nå, jeg hjælper dig lige om lidt, for at finde ind. Hvor mange procent? Jeg er... Man kan ikke se det. Det er ikke så slemt. Hvordan fuck kunne han se mig der? Og jeg tager lige på at finde ind først. Ja, jeg var lige ved dig. Fucking hell, jeg forstår ikke, at han kunne se mig der. Han var lige... Okay, han var på det tag der, okay. Okay, ja, vi kan prøve at se, om vi kan redde Nax. Man kan man bare respawne det samme? Det I skal fokusere på nu, det er at få en op med det samme. Jeg har Flere folk kom med. Jeg har oplevet med. Next, kan man ikke respawn med det samme? Nej, så dør du. Så er man kraftig med fugle, altså. Bevæger jeg mig egentlig meget?
jeg til en sgu da fugl, ikke er du blevet til en fugl? Yes. Det er skønt, jeg her op til mig, drenge, inden jeg dør. Nej, jeg kan ikke rigtig hjælpe. Jeg skulle lige have ham deroppe først. Og jeg prøver nu. Jeg hjælper over. Okay, jeg er op. Max, jeg kommer lige op til dig, altså. Hvor ligger han henne? Har du nogen idé om det? Er der Altså, der er langt endnu, vi restarter. Jo,